Jeg hedder Karina. Jeg er 43 år gammel. Jeg er kropsterapeut. Jeg bor på Nørrebro i København med min kæreste og mine 2 børn. For nogle år siden opdagede jeg, at der er mere til smerte end skade, og det hvirvlede mig ind i det her univers, som er mega spændende. For at lære om smerter, så har jeg lyttet til utallige podcasts. Jeg har også taget nogle enkelte kurser hos smertevidenskab. Jamen, jeg brænder for at gøre en forskel og hjælpe folk, der lever med smerter. Så da jeg ligesom opdagede, at der var en uddannelse om, hvordan man formidler, og hvordan man hjælper, og hvordan man coacher folk, der har smerter eller lever med smerter, så tænkte jeg, det bliver jeg simpelthen bare nødt til at undersøge nærmere. Jeg fandt ud af, at jeg behøvede ikke at opfinde den dybe tallerken, når jeg skulle hjælpe mine klienter. Jeg fandt en uddannelse, som kunne give mig en masse værktøjer, som kunne hjælpe mig med at hjælpe mine klienter bedst muligt. Smertecoach-uddannelsen handler om at lære at formidle det svære, det sårbare på en måde, hvor at den, du taler med, føler sig set og hørt. Og så handler det om at prøve at finde en vej i det sårbare, og ikke så meget om at fikse og gøre en forskel på den måde og hjælpe til en god hverdag. Min oplevelse af at være på smertecoach-uddannelsen har været, at det er totalt gennemført. Alt fra modulerne til undervisningen, til det faglige materiale, til det fysiske og det online, at det er bare gennemført. Smertecoach-uddannelsen har gjort den forskel for mig, at jeg hviler nok i virkeligheden lidt mere i mig selv. Jeg kan se, at det her kan fungere, dels for mine klienter, men også for mig. At jeg ligesom kan være i mit fag og vide, at det jeg gør, det gør faktisk en forskel. At det gør en forskel. At selvom jeg stadig er i gang med at lære at bruge de her modeller, at det ved de ikke. Så de kommer herfra med en wow, det var virkelig fedt det her, vi gjorde. Så det gør en forskel at snakke om smerter på en anden måde, end jeg har været vant til. Smertecoach-uddannelsen har gjort den forskel for mig, at jeg har ligesom et værktøj at hænge hele klientforløbet op på. At jeg ligesom ved, at når vi er her, så kan jeg fortsætte herhen og herhen, og jeg kan hoppe tilbage igen. Så jeg har ligesom en sti, jeg kan betræde, og jeg kan gå lidt ud til kanterne, men jeg kan komme ind igen. Så jeg ligesom ved, at når jeg starter et forløb med en klient, så slutter vi også herover. Der er sådan lidt mere, jeg har lyst til at sige kontrol over processen, men det er stadig en levende proces. Det har overrasket mig, hvor gennemført det her er. Altså at vi har med en uddannelse at gøre, hvor både det faglige er på plads, men også den måde, man lærer på. Det handler ikke bare om, at vi selv skal finde ud af at lave grupper og sidde og snakke sammen, men der er faktisk skabt et rum for os. Så når vi er de her små 20 deltagere på holdet, så bliver vi sat i grupper, og vi får at vide, hvad vi skal gøre, og vi skal også øve uden for modulerne. Og der ligesom er en rettesnor, vi kan følge, og det virker bare. Det virker, når vi taler sammen, og det virker, når vi reflekterer sammen. Og det ved man også, når man sidder i det, men her er der faktisk nogen, der ligesom har guidet hele vejen for os. Jeg blev overrasket over, at vi har det her online-univers, som spiller ind med, hvad vi også lærer, når vi er på de fysiske moduler, og som vi kan hive fat i, hver gang vi sidder og studerer derhjemme, eller når vi mødes i vores grupper. Så der er hele tiden den her røde tråd i, hvad det er, vi lærer. Noget, jeg synes, der er vigtigt at få med, inden man tager den her beslutning, det er jo ikke kun en uddannelse i, hvordan man hjælper andre, man hjælper også sig selv. Man lærer utrolig meget om sig selv, man udvikler sig selv, og man får et hav af aha-oplevelser. Fordi det ikke kun handler om smerter, og det handler om formidling. Det handler også om, hvordan forstår jeg det her univers, og hvordan fremstår jeg, når jeg fortæller om det her. Hvordan er jeg troværdig, og tror jeg overhovedet på det, jeg fortæller. Så man får en masse sådan selvindsigter, når man tager den her uddannelse. Til dem, der overvejer at tage uddannelsen, så vil jeg sige, at man kan altid lære noget på den her uddannelse, uanset hvilket niveau man er på. Og hvis man brænder for smerteforståelse, hvis man brænder for at gøre en forskel for sine klienter, der lever med smerter, så kan man kun lære noget her.